Диджей Иван Фрост. Hej, hej, YouTube. Jeg vil lave en klammeste spraydyst med ham her. Okay, spraydyst. Lad os sgu da være. Vi bare lige gå ind i en RPG-server, så hvis der vil komme nogen ind, så kan de ikke så nemt dræbe os. Alex, spray dit spray først. Det her, Alex, og det gik ud på at finde det klammeste i. Åh, oh, det der der. Okay. 1. Mig. One game crazy. 2. Alex. I skal stemme, hvad for, noget, hvad for nogen I synes, der er klammest. Så ja, det er det eneste, jeg vil sige. Ha ha ha. Ho ho da ba da ba da ba da ba da ba da.